Velkommen til Eckenberg Larsen Netværk, Peterholmsvej, København. Ja, nu er vi inde på Peterholmsvej i København, og vi startede op den 1.5.2009, hvor Bjarne og jeg startede det her op. Og vi havde faktisk 2 borgere, som der startede op sammen med os. Så, men i dag, 9 måneder efter, bor der 11 borgere, og vi har nu 12 lejligheder, hvoraf de 2 af dem er fælleslejligheder. Den ene, det er den, vi sidder i øjeblikket, det er en kontorlejlighed og en lejlighed til at have mødeaktiviteter. Den anden, som vi ikke ser lige nu, det er en lejlighed, hvor det er, at der er borgernes, hvor vi har åbent fra 7 om morgenen til kl. 22, hvor det er, man kan henvende sig, hvor det er, vi har mulighed for at lave aktiviteter, hvor vi har mulighed for at spise sammen, og hvor vi har en lille computercafé og et dejligt stort fladskærm. Der er nogle af borgerne, som der bor alene, der er andre, der bor 2 og 2. I denne her opgang, som vi er i øjeblikket, der er der 2 borgere, som der har mulighed for at bo. I den anden opgang, der har vi 7 lejligheder, og i den tredje, der er der 3 lejligheder. Vi bor ude på Teglholmen, som sagt, og Teglholmen er et område, som der er lidt væk fra København. Vi har selvfølgelig busser, som der kører hver kvarter, men vi bor ligesom på vandsiden af de store ringveje. Lejlighederne er nye, og lejlighederne er lyse og venlige med store vinduespartier. Det er noget, som vi har lagt vægt på dengang, det er, at vi valgte de her lejligheder til, at borgerne kunne flytte ind i. Det giver ligesom et lyst sind. Ideen til det her netværk opstod i Slagelse, hvor det var, at Bjarne havde startet et netværk op for flere år siden. Vi har undersøgt, hvor mange muligheder der var i forhold til København, og der var ikke ret mange muligheder for borgere til at bo i egen lejlighed i paragraf 85, inden det var, vi startede op. Bjarne og jeg kender hinanden fra 1989, og Bjarne har i den forbindelse, mens han startede op på Vestergade, informeret og fortalt og været en meget levende medspiller. Og Bjarne har i den retning fået mig motiveret for at gå ind i det her job i forhold til unge med autisme og Asperger. Jeg arbejdede selv inden for samme område på en skole oppe i Hillerød. Og i 2009 fik han endelig sparket så meget til mig, at vi startede op sammen herinde i København. Mit navn er Bjarne Eckenberg. I 1987 der startede jeg på et behandlingshjem, der hed Fasanmarken. Det er et sted for unge mennesker med autisme. Jeg har arbejdet på behandlingshjem fra 1987 til 2002. I alle de år, jeg arbejdede der arbejdede jeg med rigtig mange unge mennesker. Jeg har siddet til utallige behandlingsmøder med sagsbehandlere og unge mennesker, og man vidste ikke, hvad man skulle gøre, når de unge mennesker fyldte 18 år.
Derfor besluttede jeg mig for i 2002 at lave mit første bosted. Det kom til at hedde Vestergade og ligger i Slagelse by. Vestergade var så et sted for 6 unge mennesker, som alle sammen havde autisme og Aspergers syndrom. I 2003 der fandt jeg ud af, at Vestergade det var for småt, for jeg havde mange flere idéer end lige Vestergade. Jeg fik så en kollega på Vestergade, der hed Peter Andersen. Peter Andersen og mig, vi valgte så at lave noget, der hed Engelberg og Andersen i Slagelse by. Det gjorde vi så i 2003. Og vi havde sådan cirka 40 unge mennesker boende og flere afdelinger i Slagelse by. Så i 2009 valgte Peter Andersen og mig, at vi kunne godt tænke os at operere i små enheder hver for sig, så Peter Andersen fik sit eget gode bosted i Slagelse, og jeg startede op for mig selv i Slagelse, så kom det til at hedde Engelberg Netværk APS i Slagelse. Jeg har så i Slagelse cirka 20 lejligheder, projektafdeling, og vi har lavet en ny botilbud i Slagelse, som hedder Eggenberg Ulfsgade, som er lige startet op, som har en leder, som hedder Jørgen Nakke, og der bor 2 unge nu, og der kommer plads til 6 unge mere. Udover det, så har jeg, som jeg ved, startet op i København med Tom Larsen, og Tom Larsen han har fortalt historien om København, som vi oplevede